Alice var begyndt at undervise de yngste børn for at hjælpe ham, og havde også lært nogle af de ældre piger at sy og lave hatte. Det var et godt og travlt liv. Men hun og Nathan var lykkelige, og deres ubehagelige minder om Norfolk Island var endelig begyndt at falme, selvom det nok aldrig ville blive fuldstændig glemt. Hun havde ikke skrevet flere breve til Australien. Skolens bestyrelse havde gjort konsekvenserne klare for hende, hvis hun gjorde dette, og hun havde fulgt deres ønske i sin interesse for Nathans fremtid i kolonien. Desuden gik der rygter om, at den nye kommandør på Norfolk Island insisterede på at tage sin kone og børn med sig. Og med Guds vilje, tænkte Alice, ville dette medføre, at også fangernes koner kunne vende tilbage i den nærmeste fremtid. Hvad skriver du, Claus? Spurgte hun nysgerrigt. Er det en opgave til skolen? Han var dybt optaget og hørte hende tilsyneladende ikke, så hun måtte gentage sit spørgsmål. Nej, han rystede på hovedet. Jeg skriver et brev til Saleh. Han kan ikke læse engelsk, men måske kan han finde en, der kan læse det for ham. Er det for at fortælle ham, at du er her? Ja, det er det. Claus skrev omhyggeligt et par ord mere og rakte hende så brevet. Se, Alice, det er det første brev, jeg nogensinde har skrevet. Ordvalget var simpelt. Bogstaverne var store og skrevet omhyggeligt, og drengen blev overskyllet af glæde, da Alice roste ham. Bliver jeg bedre? Det gør du sandelig, Claus. Meget bedre. Han rakte sin hånd ud efter papiret og foldede det, inden han gav hende det tilbage. Vil du sende det med det næste skib til Sydney? Jeg kan godt betale. Jeg tjente en shilling for at hugge brænde for min frau. Jeg mener, Mrs. Carter og overkonstablen. Alice tog imod brevet og pengene